Know the feeling. Plingling. Åh, hvad? Nej, nu er jeg glad. Nu er du glad. Ja. Søde pige skrev til mig. Det redder lige dagen, og sådan en rigtig lang sød besked. Nu vil jeg lige se. Især fordi jeg kunne ikke se helt. Det kan du bare se senere. Ja, det tænker jeg også. Lige nu har jeg noget andet. Lige nu gamer vi. Vi er hardcore gamer. Er det den vej jeg skal gå? Jeg prøver. Mathias? Jeg prøver lige at finde en vej ud til dig. Så... Super. Jeg føler mig sådan lidt fanget herinde. Jeg forstår dig ikke. Nå, jeg skulle selv åbne døren. Tyst dig, Mathias, tænk sådan. Jamen, jeg rendte rundt og lidt efter en åben dør. Der plejer altid at være en åben dør. Det var der ikke. Shit, man, det er en god skade der, kom det. Og vi tager den lige igen. Den er altså mega effektiv, den der granat der. Ja. Det er vildt. Hvor er den? Hvilken en? Den der. Jeg elsker hendes holdning. Yep. Var det ikke hende, jeg spillede i det sidste? Jo. Var det ikke Siren, du spillede som? Ellers, nej, det var sgu da Brick, var det ikke? Jeg kan ikke huske det. Det var enten Brick eller Siren. Jeg har lige en badass looter, jeg skal tage mig af først, Mathias. Jeg hjælper. Jeg har ikke flere... Jeg har fuldt skud, så jeg kan ikke engang stå og regenerere skud. Nå ja. Det er ikke engang så slemt det her. Nej. Jeg synes bossen før var ramt af. Hvad blev jeg ramt af? Nok en af de der defense turrets. Ja. Warloader, badass loader, shit. Jeg har snart warloader. Bare sådan ovenover i nu. Eller... Lige op og ned ad en anden. Se, du fik stjålet. Ja, egentlig. Den er ikke så skænket længere. Længere? Okay, den der har meget liv. Den er ikke død endnu. Nå. Der. Det bliver vi nødt til. Warloader. Og flere warloaders? Yep. Fuck mig, jeg rammer forbi med de der granater. Yep. Uheldig smart. Ja. Nu handler det om penge. Ej, iridium ud over mig. Ej, flydende iridium. Kom nu. Nej. Hun ligger her. What a fit. You're an asshole. Hun er død? Nej, ikke helt. Vi har ikke taget den der Valkyrie nu. Jeg vil tønde ind. Shit man, 10.000 XP. Shit. Dead. Jack just lost his only way to awaken the warrior. We got the vault key, but this isn't over yet. We gotta find Jack and take him out. Lilith, take the vault key to Tannis. I'm going after Jack. Aye. So. Jamen der var han der. Shit. Hun fik en halskæde ting før. What's that saying? Don't pick a fight with a man with nothing left to lose. See, I'm gonna show you just how much you have to lose. And I got the most powerful siren on the planet to do it with. Lilith, kill the Vault Hunter. We've got a date to keep with the warrior. Do it, Lilith. No! Shit, man. Shit, det tænker jeg også en lidt. Hvad? Det ligner sådan lidt etter eller noget. Den skal jeg bruge, og den skal jeg bruge. Assault rifle damage ting. Det tager jeg også bare. Det var til kommando. Ja, jeg så det lige. Det var ikke til mig. Kan det være lige nu? 2 sekunder. Ja. SMG lort. Og den kan også bare smides ud. Må jeg ikke få stjålet? Der. Det tager du bare, det er ikke særlig godt. Det er bedre end det jeg har. Jeg synes det er dårligt. Hvad sker der for det sted vi er blevet teleporteret til? Der er bare våben over det hele. Er der flere herinde? Ja. Pistoler. Det må du godt få alle sammen. God kasse. Og der er faktisk flere pistoler i den her. Jeg gider ikke engang kigge på dem. Jeg hader pistoler. Det er nok, så vil vi gerne have den der. Nok fordi det var ret svært område vi var inde i, Mathias, vi har fået de mange våben der. Ja. Shit. Finder bare en bedre pistol efter sådan. Den er syg, den her assault rifle. Du går ikke videre. Nej. Shit, man. Den er sgu da god. Men den er... Jeg vil bare gerne level 25. Jeg forstår den jo godt, men der er ikke lang vej. Ej, der er lige et par XP. Der er en pistol, der giver mere skade end min assault rifle. Så må du hellere tage den. Men jeg vil gerne have min assault rifle. Fordi den giver slack. Nå. Og jeg elsker slack. Det er sådan en slack? Ja. Er vi klar? Yes. Så går vi videre. Nu var vi i Sanctuary. Åbenbart. Nå, vi var inde i en køleboks. Nå. How the hell you get back there? Friggin' Vault Hunters. Son of a bitch. Son of a bitch. I knew I hadn't heard the last of that gun. I bought it off a guy a few months ago. Great gun. Are you okay? Did I get you to Sanctuary? I feel wrong. This device Jack's using on me. Og så hun ser helt anderledes ud der. Ja. Skal vi tage den der Lost Echo device ting? Det gør vi. Jeg skal lige... Bare fordi den ligger der. Reload magazine size. Jeg har ikke så meget magazine size, men fanden. as I am to see you all in Sanctuary. And though you wouldn't have come if you had any other option. Men var Roland ikke død? Eller hvad? Jo, det vil jeg også tro. Jeg vil gerne snakke nu. Godt spørgsmål. Hvis han først står derinde, så vil jeg sige, så er der noget galt. Altså, er der noget, jeg ikke rigtig kan få til at hænge sammen? Jeg kan vide, om han så teleportede med. Nej, vi skal snakke med ham her. Nå, han det var ham, jeg spillede. Han chiller bare. Roland. Ja, han har endnu mission til os. Har du taget den? Nu har jeg taget den. Det er... Talk to Shooter, talk to... Nå, okay. Shit, vi har mange missioner. Åh, shit, der er flere, man kan tage. Der tager dem alle sammen. Så render rundt og tager dem. Bliver det ikke besværligt at holde styr på? Nej, vi har så mange missioner i forvejen, hvis det er lige meget. Nå, okay. Their pride, people of Pandora. My daughter is dead, murdered. So I've decided I'm rescinding the bounty on the Vault Hunter. If you should kill that child murdering son of a bitch before I do, I will find you. And I was making change for some idiot named Kai. It gave him a 10 instead of a 1. Skal vi fortsætte med story mission eller hvad? Det synes det skal vi. Jeg kan ikke sætte mig på. Nu vil jeg lige høre videre i historien, jo. Vi skal ud og finde Warrior. Nu vil jeg ikke lige pludselig gå i gang med en anden historie, jo. Og jo. Nej. Never ask why, ever. That'd be awesome. Never ask why, ever. Vi får bare sygt mange missioner lige nu. Og du ved godt, vi er nødt til at klappe dem alle sammen, ikke? Skal vi? Det er vores BFF. Prøv at se, hvad der sker for dem her. Hvad det for? Ham der, ham kan jeg godt lide. Those idiots still screaming at each other. Marshal Freeman here. If you want to do me a solid and shut those morons up so I can get back to my nap. Two sekunder. One of them will tell you the truth. The other three are liars. If you could figure out which one of them robbed the other and pop it in the head for me, that'd be awesome. Du skyder ikke nogen af dem igen, Mathias. Jeg har ikke engang skudt nogen af dem. Nej, men det gjorde du sidste gang. Gjorde jeg? Ja. Det kan jeg ikke huske. Skal vi ikke bare dræbe dem alle sammen? Nå, den sidste gang. Skal vi ikke bare dræbe dem alle sammen? Jeg kan kaste en granat, så I alle sammen dør. Det var ikke sådan en granat, jeg tænkte på. Du skulle have ventet på mig. Nej. Prøv at se. Vi klarer den. Og jeg fik et godt stjål, som jeg først skal bruge meget lidt XP. Hvor meget skal XP skal jeg have? Kan man sætte det nogen steder? Ja, hvis du går ind under sådan ind under hvad det hedder, skills. Der. Nå, så det til. Fuck det løgn, jeg mangler 14 XP. Ja, jeg gik 14. Jeg gik i level. Og det er sådan en bitch. Jeg er en kæmpe bitch. Nå, sætter du en story ting på? Ja. Vil du kræve fidus? Den er på. Yes. Fuck, den er lækker, den her. Nå, den kommer vi derhen. Hey Roland, handsome Jack here, remember me? My men kicked your bandit asses out of New Haven and killed your little pal Lilith. New Haven? Anyway, I hear you and the rest of your little buddies have relocated to Sanctuary. Just wanted to congratulate ya. Successfully delayed your death by a few months. I'm gonna be real busy mining iridium to charge that vault key I stole from your buddy Tannis. The dust. Oh. Yeah. Nå, vi skal køre bil. Skal vi nå os det? Yeah. Super. Er så dårlig til at køre dem. Ja, men det er dit problem. Folk er bedre til at køre dem. Nej. Og jeg kan se noget deroppe, vi skal op til. Der er sådan en stor bil, der kommer kørende. Vi skal op og fange den. Jeg ved ikke, hvad den er. Er ikke den med våbenkasse på? Nej, det der det er sådan en badass bil. Vi kan ikke skyde den, Mathias. Det er en ven. Nå, det er fordi... Wow. Og så laver man bare helvedes til. Hvad siger du? Jeg skal spise nu. Nå. Jamen så må vi sige... Vi ses, når Christian lige er kommet tilbage, måske. Ja. Det finder vi. Eller næste gang vi finder. Ja, måske.